det synes jeg er forkert, fordi man er perfekt på hver sin måde, og nogen kan ikke gøre for det. Det synes jeg ikke er rigtigt. Fordi man kan sagtens være attraktiv, selvom man ikke er tynd. Jamen det er jeg meget uenig i. Jeg synes, at der er rigtig mange mennesker, som ikke er tynde, som er rigtig, rigtig søde, dejlige, gode mennesker. Så jeg synes ikke, det handler om det ydre, men om det indre. Det er man vel, altså. Jeg synes, det er noget pis, fordi at, jeg kan ikke forstå, hvad folk synes det. Det er jeg uenig med. Der, jeg mener, der også er en masse andre værdier, som tæller ind. For eksempel, så kan det godt være, at du er smuk alligevel. Det kan være, at du har en fantastisk personlighed, og det tænker jeg, at det er vigtigere. Det synes jeg ikke rigtigt, fordi ens vægt har ikke noget at gøre med ens attraktivitet. Det kan man godt være, at man kommer meget ind på, hvilken stil man kan lide, hvilken type man kan lide. Jeg synes, det er lige til at lukke op og skide. Jeg synes ikke, at din kropsstørrelse burde afgøre, om du er smuk eller ej. Jeg synes, det udsagn er både forkert moralsk og forkert ud fra et sundhedsperspektiv. Det er ikke i orden at tænke sådan. Komplet uenig. Jeg synes ikke, det er fair at sige, fordi på den anden side, så synes jeg, at drengene nu til dags, de siger sådan, at du skal have en stor røv og stor barm og sådan noget, og så alligevel vil de gerne have en tynd mave, og derfor synes jeg ikke rigtig, at man kan sige, at hvis du er tynd, er du attraktiv. Det er jo videnskabeligt bevist, at det passer. Så det er også meget uenigt. Altså, det kan faktisk ikke være usundt at være for tynd. Og man kan sige sådan rent, så er det faktisk meget sundt at være sur så for tynd. Det synes jeg ikke passer, fordi det er nok ikke rigtigt at være sund end at være tynd. Der er rigtig mange piger, både på sociale medier og i virkeligheden, der rundt og siger, at min lår er for tykke, og jeg vil rigtig gerne være tyndere. Men jeg synes også, at det er vigtigt, at man skal bare stadig have det godt med sig selv. Altså, der er også nogen, der stadig er tynde, men måske har de det ikke særlig godt med sig selv, fordi at de er så tynde, og jeg hellere vil leve op til andre. Altså, vi ser jo flere mennesker, og piger ser jo modeller på internettet, og vil gerne ligne dem i deres kroppe. Og det er også fint, men jeg synes heller ikke, at man skal se så meget op til dem, at det går ud over ens liv og ens livsstil, og man skal se helt forkert ud. Nej, fordi at man er tør, så er man ikke sund, fordi man er tør. Og hvis man er fed og er sund, så er man ikke sund, fordi man er fed. Og ja. Hvis man ser ud på det brede positive sundhedsbegreb, så er det komplet. Hvad er tør, man ikke har at gøre med reelt sundhed? Stille. Det at være tynd, som er en lidestegn, når over sundhed, det er for det første virker det meget, meget dumt, og for det andet så virker det også, som om man har nogle livsværdier, som bestemt sig til det. Det er jeg komplet uenig. Når du er sund, så betyder det ikke nødvendigvis alt det. Du er fuldkommen tynd eller fuldkommen tyk. Det betyder bare, at du får de proteiner og kulhydrater og fedt og sådan noget, som du har brug for. Og derfor så er det en anden søn, hvis du har varieret kost.